fordi det har også vist sig, at så giver man transfedt til forsøgsdyr, så sker der en masse kedelige ting. De får oftere cancer, og de har svært ved at reproducere sig. Så det er absolut en god idé at undgå transfedt. Eller det hedder også delvist hydrogeneret fedt, kan man læse på indholdsfortegnelsen. Formodentlig fordi man ikke skal få tanken, at det er transfedt. Det har også vist sig nu i dag, der bruger man en helt anden kost til diabetikere. I hvert fald nogen gør det. Det har vist sig nemlig, at diabetikere, dem der har aldersdiabetes, de klarer sig meget bedre, hvis man skærer ned på kulhydraterne og fylder på med andet fedt, for eksempel mættet fedt. Og de her studier viser, at selvom man erstatter 50% af energitilførslen med mættet fedt, så sker der ikke noget med kolesterolet. Det holder sig jævnt. Derimod så er det gode kolesterol, det der hedder HDL, det stiger, og der er en anden fedtfraktion i blodet, som hedder triglycerider, de falder. Så mættet fedt har ikke nogen som helst dårlig indvirkning på blodets indhold af fedtstoffer. Ja, mættet fedt, det er jo det, der dominerer i alle animalske fødemidler. Det er altså æg, ost, kød, smør, hvad skal vi nævne mere? Så er der også nogle planteolier, der indeholder meget mættet fedt, og det er kokosolie og palmeolie. Der findes også mættet fedt. Kokosolie faktisk, eller kokosfedt, det er det, der indeholder mest mættet fedt af alle fødemidler. Det umættet fedt, det finder vi frem for alt i planteprodukter. Det enkelte umættede, det finder vi i rapsolie og olivenolie. Flerumættede, det finder vi i fisk og i rapsolie og solsikkeolie. Men der må man skelne mellem. Der er to typer af flerumættede. Der er det, der hedder omega-3 flerumættede, og det, der hedder omega-6. Og der skal være en balance mellem dem. Der må ikke være for meget af det ene eller det andet, fordi så sker der noget i kroppen. Det der er uhyre kompliceret, så jeg vil ikke gå nærmere ind på det. Men jeg kan bare sige, at man skal passe på med solsikkeolie og majsolie og sojaolie. De har en vældig høj indhold af omega-6 fedtsyre. Og der er vældig meget af det mad, man køber i industrielt fremstillet mad, som indeholder store mængder af de her flerumættede fedtsyre. Men det er et stort spørgsmål, det der, og jeg behersker ikke det hele, så jeg vil ikke sige mere end så meget, som jeg har sagt nu. Så vi kan roligt sige, at den første pil der, at mættet fedt får kolesteroltal til at stige, det stemmer ikke. Der findes andre studier også. Man har undersøgt udspurgt mængder af mennesker med, hvad de spiser, og så har man sammenlignet det med deres kolesteroltal, og det viser sig, at dem, der frådser mættet fedt, deres kolesteroltal er ikke højere end dem, der er meget forsigtige og lever efter Hjerteforeningens budskaber. Der er ingen forskel. Der er ingen, der har kunnet vise nogen forskel på det. Nu, vi kan jo... Skal vi se her. Nu kan man kan jo gå videre her, men man kan også lave en pil fra mættet fedt ned til overforkalkning. Hvis det er sådan, at mættet fedt leder til hjerteinfarkt, så må det jo også også fremme overforkalkningen. Og der har man lavet nogle studier, hvor man har interviewet en stor mængde af raske mennesker, og så har man fulgt dem en række år. Dem, der så døde under tiden, dem har man kigget på obduktionsbordet og bedømt, i hvor høj grad de var overforkalkede. Og der viser det sig, når man så sammenligner med den kost, de har spist under tiden, at der er ingen forskel. Altså dem, der fråser i mættet fedt, de er ikke mere overforkalkede end dem, der følger Hjerteforeningens kostråd. Der er ingen forskel. Det er en figur, som viser sammenhængen mellem, hvor meget fedt man spiser i forskellige lande, og hvor mange der dør af hjerteinfarkt i de samme lande. Og I kan se her, at i Japan, der spiser man meget lidt fedt, og i USA, der spiser man meget, og i Japan, der har man en meget lav hjertedødelighed. I USA er den vældig høj. Flot bevis, ikke? Alle klappede i hænderne, da han publicerede det her, og han blev citeret i Lancet, det er verdens største
videnskabelige tidsskrifter. Nu ved vi, hvorfor vi får hjerteinfarkt. Det var bare et problem, som 2 amerikanske statistikere opdagede et par år senere, at Ancel Keys, han havde som sædvanligt snydt. Han havde nemlig bare taget data fra. Det viser sig nemlig, nu laver jeg først hans første tegning, og den ser sådan her ud. Ja, vældig flot, kraftigt, fin sammenhæng. Men de kiggede efter i FAO's og WHO's arkiver, og så opdagede de, at han havde bare taget med data fra de her 6 lande. På det tidspunkt var der data fra 22 forskellige lande. Og når man tog alle de her med, jamen der så det helt anderledes ud, fordi der lå det nærmest sådan her. Så hvad Keys havde gjort, han havde bare valgt 6 ud, som passede vældig fint med hans hypotese, og glemt de andre. Det er moderne videnskab. Det var i virkeligheden endnu værre, fordi det viste sig også, at de her 6 lande, som han havde taget med, nu gør jeg dem ekstra tykke her, var det 1, 2, 3, 4, 6, sådan der, nogenlunde. Det viste sig, at de lå heller ikke der. De lå her. Nu er det så heldigt, at i Japan, der spiser meget let mættet fedt, og der er der få, der dør af hjerteinfarkt. Nu er det i hvert fald imidlertid vist sig, at følger man statistikken i Japan, så viser det sig, at de spiser mere og mere mættet fedt, og hjerteinfarkt, de er blevet endnu mere sjældne. Men det er også sådan noget, man ikke kan lide at fortælle til nogen. Keys, han lavede også ikke et eksperiment, han lavede et studie, som hedder 7 Countries, hvor han fulgte 16-17 folkegrupper i 7 forskellige lande i 4-5 år, og så påstod han, da han var færdig med den her undersøgelse, at dem, der spiste lidt mættet fedt, de døde oftere af de døde mindre ofte af hjerteinfarkt, end dem, der spiste meget mættet fedt. Men det er meget få, der har læst hele den rapport, som han publicerede. Den er på 260 sider. Men hvis man gør det, så finder man hurtigt ud af, at der er en masse, der ikke stemmer. Det viste sig nemlig, at når man gik ind i de enkelte lande og sammenlignede de befolkningsgrupper der, så var der store forskel. Nu kan jeg ikke huske tallene udenad, men i Åbo og Karelen, det var de 2 områder, der var med i 7 Countries, der spiste man omkring 20 kalorieprocent af mættet fedt. Men hjerteinfarktfrekvensen, den var 3 gange så høj i Karelen som i Åbo. Det havde han ingen forklaring til. Og heller ikke til, at på de 2 græske øer, Kreta og Korfu, der spiste man meget let mættet fedt. 7-8% af kaloriebehovet blev dækket af mættet fedt. Og det var vældig godt, fordi i Kreta var der meget få, der døde af hjerteinfarkt. Men på Korfu, der var der 13-14 gange så mange, som døde af hjerteinfarkt. Det havde han heller ikke nogen forklaring til. Han sagde, ja, vi har nogle få afvigelser, men det er sikkert noget, som fremtidig forskning kommer til at forklare. Der er endnu ikke nogen, der kunne forklare det, vil jeg bare tillægge. Så var det, du nævnte det her med Japan, det er også interessant, fordi der er en stor studie, der hedder den japanske emigrantstudie. Der undersøgte man japanere i Japan og japanere i USA. Og der opdagede man, at som vi har nævnt her, i Japan er kolesteroltallet lavt, og hjertedødeligheden den er lav, i USA er det lige omvendt. Og når japanerne flyttede til USA, så steg deres kolesteroltal, og de fik flere hjerteinfarkt. Flot bevis, eller? Jamen der var det bare der var en engelsk forsker med, Michael Marmot. Han var lidt mere nysgerrig end de andre, for han kiggede på de japanere, der var flyttet til USA. Det viste sig så, at nogle af dem, de levede i små japanske samfund, altså Japanese towns, eller hvad det nu hedder. De levede altså i japansk fællesskab og brugte de japanske traditioner, levede som japanere, selvom de boede i USA, mens andre japanere, de forsøgte at smelte ind i den amerikanske kultur.